Morfar, du er 78, og du kører stadigvæk bil. Hvad synes du egentlig om, at regeringen de nu har foreslået, at man først skal have et kørelægetjek, når man er 75 og ikke 70? Fin idé, at de kommer med regeringen, fordi der er jo ingen grund til, efter min mening, at skal have fået en ny kørekort hver anden år, når man er 70. 70 år i dag er jo ikke det samme som 70 år for 10-15 år siden, eller på mine forældres tid. Folk bliver yngre i dag. Men hvad så sådan noget med at kunne se i mørke? Der er jo nogle ting, der bliver lidt værre med alderen, for eksempel ens syns. Hvordan har du det med at køre i mørke? Generelt har jeg ikke noget besvær med det. Det er, man skal være mere opagtpågivende, når man bliver ældre, når man kører i mørke fremmede steder. Og det er jo ingen skade til. Men ligefrem problemer med det har jeg ikke. Men var det så ikke en meget god idé at bare sige, at vi holder ved, at man skal være 70, når man skal til kørelægetjek? At man hvad? At man holder ved at sige, at man bare skal være 70? Jamen det får man jo ingen mere rutine af. Det bliver jo ikke bedre af, hvis folk er bange for at køre i mørke. At man skal have fornyet hver anden år. Det kan man jo ikke se noget af alligevel. Så skal man forbyde folk at køre bil, når de er 70. Folk skal bare køre efter deres egen sikkerhed, så er der ingen problem med det. Så hvor lang tid tror du, at du kan køre mig rundt her? Ja, hvad skal du lave i aften? Så kan vi da køre hele eftermiddagen. Jeg tænker mere sådan på, hvor mange år endnu tror du kan køre mig rundt? Jeg har svært ved at se, at jeg ikke kan køre bil. Det må jeg indrømme. Så jeg ved ikke. Jeg bliver 93, så det er 15 år endnu.